Hvad er indenbords? Hvad er der skal ske i dag? Vi skal ud og løbe op ad et helt stort kæmpe bjerg. Vi skal op til borgen, ikke? Ja. Det bliver varmt. Men hvad med, er det noget med, at vi har et væddemål i gang? Hvad er der skal ske, hvis I kommer op? Hvad sker der så? Så skal mormor ud i en tur i en rutsjebane. Og hvis vi taber, så skal vi bære kuffert den sidste dag ud af huset, Ned til ud det, af right? hotellet. Ja. Så far han tager en tur med. Mormor og morfar, de tager taxaen. Det er snydt. Som de luksusdyr, de nogle gange er. Vi ses på bjerg. Morning. Altså, jeg synes, I ser lidt nervøs ud deromme bag. Er I helt sikre på det her? Nice. Everything Ja, tak. Good weather and cold beer. Oh yes, good weather, yes. Ekspedition. Bjergløb. Bjergkøbing Grand Prix. Vi ses. Ja, vi gør hej. God Ses på toppen. Ja, Hej. kolde bajer. Så hænger vi sgu på den, drenge. Er I klar? Ja. Så kører vi. Og så sådan, kom med mig. Børnebakke. Juhu! Har I tænkt at give op? Nej. Nej! Hvad har I? Har I tænkt at give op? Nej. Skal vi vinde? Ja. Ja! Så lad os løbe! Ja! Lige ud til udsigten, ikke? Nej, så tror jeg, der er en, der har... Drenge, prøv at se. Madame. Hold da kæft. Ej, hvor flot. Det var fordi, I klarede det så fint op ad trappen, han har sagt. Tillykke. Super duper.